Ja, nu. Kom. Husk bremsen. Har du kunne godt uden? Det var flot. Dægtig. Så kører du en tur, og så kommer tilbage. Og sætter den på støttefoden igen. Ja. Kør en tur. Ej, du er dygtig. Så kom herind igen. Og så bliver videoen lidt for lang. Hvor er du henne? Okay. Hej Marius. Hej Marius. Hej. Motorbølle. Det var godt, Marie. Så kan jeg hen og sætte den på støttefoden. Haha, du er dygtig. Her. Ja, hen ved væggen derhen. Ja, det var godt. Så sæt den på... Nej, ikke op ad væggen. På støttefoden. Kan du hoppe af nu? Så sæt den på støttefoden. Ja. Og den anden. Så hold ved. Sådan, ja. Den er lidt stram. Ja. Åh, du er dygtig. Kan du sige hej, farfar? Hej. Hej. Må jeg se? Men der er ikke noget at se. Der er ikke noget at se. Jeg filmer bare. Hej. Hej. Kan du sige hej, farfar? Hej, farfar. Spørg ham, hvornår han kommer. Når kommer Ja, han kan godt se, at jeg er lidt numsen, så siger jeg, kom herop, ikke også? han numsen? Ja, lidt numsen, farfar.